er turen her på Gran Canaria snart ved at være forbi, men i går der var vi forbi en park. Vi var oppe i Jardin Canaria, og det så omtrent sådan her ud. Okay, nok med den musik. Ja, det ser da skønt nok ud med det her, og havet er blåt, og solen er højt på himlen, men hvad er der lige ved den her have? Altså, ja, du kan se, vi er ude og gå på de her stier, og vi går lige igennem en klippe. Derefter, der er gået igennem klippen, så går vi der tilbage igen. Vi skal jo ned og se noget mere. For at gøre din video mere levende, er det godt at inkludere klip på flere forskellige perspektiver. Derfor sætter jeg mit kamera op, så jeg får et tredjepersons perspektiv på mig selv. Og hvis du så klipper til et first person view, kan du dermed gøre din video generelt mere levende og mere interessant for seeren at se på. Men jeg har vist lige noget, jeg gerne vil sige. Bagefter vores tur i parken, der fortsætter vi videre til Las Palmas. Hey, ikke endnu. Der er flere klip nede fra parken. Tog i parken, der fortsætter vi videre til Las Palmas, som er den største by her på Gran Canaria. Vi var nede og gå ved den. Der var vi en tur nede forbi deres lækre strandpromenade. Det her var min første gang i Las Palmas, men absolut ikke sidste. Og hvis du tror, du har set sandslotte og sandskulpturer før, så er det ikke på samme niveau, som de har det her.
spise noget frozen yoghurt der. Hey, hvor blev hun af? Ah, hun går herhen. Vent nu lidt. Hvad sker der nu? Hvad? Nu forsvandt hun igen. Men nu til det vigtige. Ellers så kørte vi i myldretrafikken tilbage ned på vores hotel. Så er jeg netop blevet færdig med at redigere den video, som du har set frem til og med her. Og det kan godt være, at du får en lille følelse af Inception. Men altså ikke helt så svært. Så man måske skulle tro, at det ville være. Det handler bare om at tænke over, hvad man gerne vil filme, eller bare gøre det. Så hvis du godt kunne lide de her YouTube tips og tricks, ligesom dem du har set i videoen her, så skriv en kommentar og følg neden for videoen. Hvis du synes, at det har været en god video, så giv den der en stor skøt om. Det er blevet rigtig glad for. Har du ikke allerede set den første video fra Gran Canaria, klik lige her for at komme direkte ind på den. Hvis du gerne vil følge med i de seneste videoer på min kanal og hvad der sker, så synes jeg, at du skal trykke subscribe til min kanal og trykke på knappen lige her. Og ellers ses vi bare til den næste video.